Hej og velkommen til den her video. Planen er i dag, at vi skal fange vores aftensmad. Og hvis vi ikke gør det, så har jeg snydt lidt hjemmefra. Jeg har fanget den her thai-filet i Menu. Så hvis det går helt galt, så er der altså alligevel aftensmad. Det bliver en lækker video. Det er dejligt vejr hernede. Klokken den er 15.41. Jeg kommer lidt sent afsted i forhold til, hvad jeg egentlig gerne ville have været. Vi skal i gang med fisk, så vi skal sætte fiskestang op, og så er det i gang. Til jer fiskeentusiaster, fisker med gennemløber, 22 gram, pink. Så sætter en krog, bare en enkelt krog, på ned for enden. Det er lækkert klart vand, rimelig lavvandet. Det kan betyde godt havret vejr, men jeg har sgu ikke fanget nogen endnu, så det kunne da være vildt, hvis det blev på kamera. Jeg prøver altid, når jeg fisker. Det er lige meget, om du fisker med en gennemløber eller blink. Ikke bare fisk monotont, bare stå og spænde i det samme tempo, fordi fisken kommer bare svømmende sådan her i det samme tempo hele tiden. Og hvis der er en havredder, som ligesom kommer hen for at se, om den skal bide eller ej, hvis du så skifter tempo, lige pludselig kører lidt mere aggressivt, så bliver havredderen mere sådan, den slipper væk den her fisk. Og så er det, de bider til. Tit når du lige spænder op, de holder en lille pause. Det er der, de bider. Aldrig bare stå det samme sted ved kysten og bare stå det samme sted og fiske, fordi at hvis havredderne kommer ind, så kommer de tit ind i stimer, og de kan jo lige så godt komme ind her, hvor jeg står og fisker nu, eller de kunne komme ind 50 meter længere hen ad kysten, så det er godt at få afdækket en masse vand. Så det skal vi have gjort nu her. Altid pas på stenene, hvis du går på kysten og fisker på stenene, de kan være pisseglatte. Det er seriøst et pissesmukt sted at fiske det her. Især når det er så klart vejr. Stille vejr. Det kan godt være, at det er lidt koldt, men altså. Jeg befinder mig lige nu befinder jeg mig ved den permanente, på nordsiden af den permanente. Se smukke Aarhus der i baggrunden. Jeg tror seriøst lige, at jeg havde ikke bidt, men jeg kunne mærke, at der var noget, der var hen og undersøge. Jeg kunne mærke et nap, tror jeg. Jeg tror fandme, der er fisk derude. Nå, jeg sidder her i lidt tid, nu går vi videre. Okay, så er vi lige på vej videre. Og så lige pludselig røg mit blink bare af. Sådan, jeg havde lagt fiskestangen, lige skulle samle kameraet op. Og så da jeg så tog fiskestangen op, så sagde det op, blup, så røg blinket af. Nu står jeg og leder efter det ude i vandet. Fuck. Det forstår jeg virkelig ikke, hvordan det sker. Knuderne burde ikke fejle noget. Jeg har fundet det. Det ligger der. Så er det bare at få det op. Hold kæft, det er koldt. Ja. Nå, det er der ikke noget at gøre ved. Det mindste fandt vi blinket. Det betyder så også lige, at vi skal have skiftet forfang her. Jeg sætter bare et helt almindeligt sølvblink på nu. Jeg ved godt, at man siger, at man skal fiske med farvet blink, men jeg har altså faktisk bedste erfaringer, men de er bare helt blanke. Så det prøver vi lige. Lad os prøve igen. Jeg tænker også, at det er ved at være, at man kan begynde at fange lidt igen. Ja. Det kan man jo også godt om vinteren. Jeg har ikke fanget noget den her vinter. Nej, heller ikke mig. Jeg har heller ikke været så meget
meget ude? Har du? Ja, definerer meget. Det ved jeg ikke. Et par gange om måneden. Okay, så har jeg været meget ude, ja. Okay. Nå, jeg håber, du får noget på dernede. Ja, lige med hvad du hedder. Jeg hedder Anton. Hvad hedder du? Sebastian. Sebastian. Godt at møde dig. Ja, i lige måde. Pøj, pøj, Anton. Tusind tak. Ses nok hernede med. Ja, det gør vi nok. Fik vi lige mødt Anton, som heller ikke havde fanget noget. Det er det synes jeg, mit yndlingssted at fiske. Sådan rundt på de her store, kæmpe sten. Det er ret grineren. Man føler lidt, man er sådan, som en grund på klipper og jagt havederen. Men det er ved at blive mørkt. Vi skal også have fundet noget brænde til et bål. Så nu giver vi den lige en skal mere. Ellers så må vi jo tage fangst for menu i stedet for. Please sponsorer mig. Det bliver vist ikke til mere end det her. Okay, så det bliver sgu ikke til nogen fisk, men skal jeg slå camp op nu og have lavet et bål. Vi kommer til at lave campen hernede ved vandet, så vi måske kan svinge stangen senere. Men nu skal vi først lige have lavet et bål og lige sidde og slappe lidt af og få noget mad. Rød. Hej. Kæft, folk de kigger meget. Det er selvfølgelig også en god grund til. Jeg har fundet nogle optændingsgrene fuldt af min sæk, jeg havde med hjemmefra. Og så har jeg fundet den her dejlige store stamme, som vi skal have sat over og hugget i nogle i mindre stykker. Så vi kan få gang i det bål der. Jeg har efterladt mine ting nede på stranden. Jeg håber eddermame ikke, de bliver stjålet. Jeg har selvfølgelig gemt dem, men man ved jo aldrig. Jeg håber ikke Anson, han har nubbet dem. Ej, han virker sgu som en reel fyr. Skud ud til Anson. Blev det til noget? Hvad? Blev det til noget med fiskene? Nej, jeg fanger sgu ikke noget. Sagde den selv ikke mig. Gjorde du heller ikke det? Ingenting. Pis. Skal vi lave båd? Ja. Jeg har snydt hjemmefra, jeg har taget fisk med herned, hvis jeg ikke fanger noget. Så kan jeg stege den. Ej, luksus, det skulle da egentlig et rimelig godt trick. Mm. Nå, god aften. Ja, lige må du. Ja.
Mens bålet lige tager ordentligt fat, så vil jeg lige lave mig en kop. Ikke en kop. Noget suppe. Jeg har min stormkøkken med, så jeg lige hurtigt kan lave det, mens bålet lige bliver ordentligt. Bare lige til at få varme på og sidde og slå lidt af nu. Det er hårdt. Sådan at skulle bære sten og fælde træ og alt det her. Så trænger jeg til bare lige at sidde og slå lidt af. Det er min stol for i aften. Brød og suppe. Jeg synes også, det jeg viser i dag, det er, at man behøver altså ikke tage langt væk hjemmefra, for at kunne komme på eventyr. Hvis nogen spørger, så fanger jeg den selv. Så mens den lige steger, sådan lækker flamberet mørk sejner, så skal vi lige have hugget eller sadet med at brænde. Hugget med at brænde. Hvad? Om jeg er okay? Jo tak. Tak for du spørger. Mere brænde, fordi vi er ved at løbe tør. Jeg fik lige røg op i munden. Så jeg fik lavet min sej. Jeg har allerede spist lidt af den. Jeg blev nødt til at tage den her optagelse om, fordi mit kamera det gik ud. Og jeg har en halv agurk her. Det er fucking OP her grøntsager med på sådan nogle her ture. På sådan en halv agurk. Det er fucking broken. Undervurderet. Mørk sej. Flamme. Stegt over bålet. Det smager rigtig godt. Rigtig lækkert. Det kan godt være, at vi ikke fangede vores egen fisk. Og vi fanger den jo noget menu. Men jeg havde nu håbet på, at vi kunne fange den ved kysten i stedet for. Men det må blive næste video. Og så vil jeg stoppe videoen her, fordi mit kamera det gik ud af en grund. Det vil løbe tør for strøm. Så jeg bliver nødt til at stoppe videoen her. Men jeg håber, at I har nyt det her lille eventyr ligesom også mig. Så er der ikke andet for end at sige, at vi ses i min næste video. Hej.